Så er jeg tilbage. Goddag. Hvor meget koster sådan en bil? Men hvorfor kan man så ringe til jer? Kan man ikke forudbestille en bil? Krummer! Ej, ja. Ja, hvad så? Hvad? Ej, jeg skal nok sætte dig på hospitalet, ønsket. Ja, det tænkte jeg nok. Hvad sagde du lige? Ikke noget. Nu så. God dreng. Ja. Nej, min dæk. Skal du bare hen og ligge? Nej, det skal jeg ikke. Nej. Undskyld. Jeg tænker nok. Giver du så også lidt lift ned til bilfærden? Ja. Selvfølgelig. Altså, gå nu hen. Hvor svært kan det være? Ej, please. Vent, ikke kør. Nå, hvor kommer du så fra? Kommer du fra, hvilken by kommer du fra? Hvad fuck var det dig? Nej! Hvad? Hvad fuck var det dig, bro? Nå, hvilken bil skal du have, bro? Vi skal jo tale om et eller andet. Hvilken bil skal du have? Det rager ikke dig. Okay, buddy. Ja, gutter, det her det er bilfalderen. Jeg skal have en bil. Kør lige ud med motor, Fister. Kør lige ud med den motor. Okay, Fister. Sådan der, okay, tak. Og tak for Hallo, det. kan jeg lige få en... Nej. Nej. 107, den virker ikke helt, faktisk. Jeg skal have en bil. Den er fed! Hvor står I de typer i noclip? Nå, jeg skal have en bil. Ja. Han lyver. Ja. Smut lige med dig. Jeg skal have en bil. Jeg skal bare have en... den fed... Hvad har I? Hvad er den fedeste I har? Den hurtigste vi har, det er en BC til 40 mil, men Holy. den drejer af helvede. Jeg har kun 10 mil. Jeg kigger lige venligt. Men selvfølgelig. Om smut nu med dig. Jeg er lige i gang med at kigge på biler her. Jeg har fået lov. Ja. Jeg troede du stod i navklip. Den her skal jeg have. Hallo? Vil du lide en Audi RS6? Jamen, hvor meget koster den? Den står til 6,7. Jamen, den tager jeg. Må jeg få den ned til... Den tager jeg. Ja, Hvor meget kan jeg få den ned til? 5,7. Også. Ja. Gerne have den til 5,7. Det er jeg rigtig gerne. Jeg viste dig den til dig, altså. Det må jeg rigtig gerne. Det heller ikke jeg. Ja, den tager jeg. Så er den. Ja, jeg tager den. Den tager jeg. Jo. Kan jeg lige få et selfie? Kom ned. Man
kan... Ja, du skal lige stå lidt mere på min... Sådan... Ved siden af. Man kan ikke se dig så godt. Prøv... Nej, kom lige lidt til dig. Sådan der. Smil. Ej, man kan jo... Smil. Ja, okay. Ja. Der. Hvem er det? Så gutter. Kan man ikke lide? Ja, så gør jeg det med min live. Nej, faktisk ikke. Bror, det ser ikke ud til du. Jeg kan ikke finde ud af det. Mig? Nej, ikke dig for helvede. Hvad kan du ikke finde ud af? Ja, det der med, du sagde ned til den der forsøger, jeg er dernede, ikke? Hvad er det, man skal til den? Hallo, har du solgt den? Ja, Hvor tager man så ud hen? Garage. Det var godt, at I havde noget andet herinde. Kom med, drille mig. Skal jeg lade et bankrøveri? Hvad? Hvor kom du fra? Kom lige med. Ej, hvis han der stiller dem. Brugte jeg lige så mange penge på sådan en usikker vest. Kom lige med udenfor. Jeg vil vise dig min bil, altså rolig nu. Det skal ikke noget. Gør så op med hænderne. Sæt dig ned, mand. Hvordan kom du i liv igen? Nu kan det i hvert fald ikke komme i liv igen. Hvad har jeg gjort? Jeg har lige solgt en bil, hvor man... Jo, men ved du hvad, jeg skulle have nogen. Jeg skulle have et offer til at tage til bankrøveri, men det gad du åbenbart ikke. Du vil hellere dø. Ja, den er ligesom låst, ikke? Hvordan er det, den hele tiden kommer i liv igen? Ej, det er sgu ked af. Ej, okay.
Ja, jeg blev bare skudt uden grund, jeg ved ikke helt. Du skal ikke tage min bil. Hvad laver du? Hallo, admin, han tog min bil, han er admin, altså i mit admin-kort, han tog bare min bil, det kan han ikke. Kom nu ud, det er min bil der. Du ved også godt, det er min bil. Du kan ikke bare tage den i et admin-kort, det ved du også godt. Du kan jo ikke bare tage bilen, når jeg har lavet et admin-kort, og så... Du kan bare tage bilen, fordi du bare solgte den. Ja, præcis, det er jeg enig med. Det kan du jo ikke, for helvede. Fordi hvis du har tapet til ham, så er du fucking nakket. Så kan du ikke bare fucking tage den, og så begynde at lave RP på det. Sådan der. Nej bro, jeg mener. Så tager det fucking sammen. Jamen, det er op med det der i spørgsmålstegn. Det er green zone! Hej. Det gjorde du bare ikke, det der. Det var sgu da dig, Ej, tog på hospitalet, kan du huske mig? Kan du huske mig? Ja. Ja. Jeg har fået bil. Jeg har fået bil. Hvad skal du købe? Ej. Nej, jeg har fået bil. Jeg fik det. Du står her. Ja. Hvad har du købt? Ja, buddy. Kom her. Ja, buddy. Ja, buddy. Ja, buddy. Ja, den er sgu da fed. Sæt dig ned. Det er den her. Det er det med bilen. Så må du ikke køre det der våben. Den er fed. Bastard. Jeg er så Ja, jeg skal bare lige parkere den hurtigt. bastard. Smid, du må ikke have det der våben. Det er fail, der er fail. Det er fail. Altså. Fail. Ej, revive lige min kutter. Hallo, få mig lige igen. Lige revive ham for helvede. Revive ham her, Benny. Mange tak. 730. Ja, jeg er i live. Nej, jeg tager det lige på hospitalet. Ej. Er der en, der hedder Bjarne her? Du rører på hospitalet. Jeg peger på dem derude. Er det ham? Ja, det er ham. Bjarne? Ej. Oh shit. Ej. Bjarne? Hallo. Bjarne? Hvad Laver ham. Revive mig nu, Benny. Hallo Bjarne? For helvede. Benny. Bjarne? Jo. Kom så, Benny. Hallo? Ja, jeg vil revive. Hallo. Kom Så er så. der kraftigt bare panser. Ja, lad os bare få dem til at køre efter os. Ja, det var det så lyst til. Bare drive-by den. Jeg kan ikke køre. Bare drive-by. Nå, sådan der. Bare drive-by. Godt lavet det der. Godt lavet det. Ja, det er mit spørgsmålstegn gennem retarderet mongo. Hallo, bror, har du stadig penge? Ja. Vil du gerne tage det ud til Black Market, skal du købe nogle pistoler? Ja. Okay, jamen, så gør vi det. Er 4 millioner Mange nok? 4 millioner? Det ved jeg ikke. Det ved jeg sgu ikke. Ja. Ej, vi stjæler den. Kom, vi stjæler den. Nej, det er ikke en politibil, Det er stadig, det er København Airport Security. Hvor den er ass, den er ordentligt langsom. Bare kom ind. Åh, shit. Jeg eskorterer dig, Vi hopper lige på en radio. Hvad for en radio? Radio 12. Nej. Jeg eskorterer dig nu. Fuck blot. Hvor er du? Hvor er du? Hvem er der på radio? Nej, det er nogle problem der. Nej, jeg har fået lov. Hallo ID1. Skyd mig en green zone. Det er ikke fedt. Må lige passe dig ID1. Det er fordi, Vi kan ikke snakke over radio, de kan crips, de der. Jeg er ikke Crips. Han har stjålet min kværn, Elias. Ej. hvad er du fucking værd, din? Det var jo ikke Det var med en vilje. nervefejl, men han stjålet min kværn, bror. Der er faktisk nervefejl. Hvad sker der her? Hvad fanden? Vi tager min bil, vi tager min bil. Han er modder. Kom ind. Vi tager bare min bil, Kom. For mig det er. Kom. Det bliver Det er tidsbil. Lad nu være, altså. Hvorfor gør jeg det? Ja tak. Ej, din larmer, kan vi ikke lige et eller andet sted hen, hvor der kan jeg høre dig? Tak. Jeg går lige hen og repair den.
Ikke så hurtigt. Ikke så meget Den speeder. ryger, den her, du kan ikke engang komme med. Ikke så meget speeder. Min bil er meget langsom, synes du ikke? Jeg var derovre tunet. Nej. Jeg er ikke engang pillet ved. Er I sikre på, at I er med i blot i to? Ja, altså, jeg er ny i byen. Nej, jeg hoppede bare på en radio. Det er bare sådan ret meget i krig mod Bripsy også, så I kunne meget sagt. Jamen, så er jeg Crips. Jamen, så, nej, så er jeg blot. Ej, jeg er Bloods, jeg laver sjov, jeg er ikke Crips. Ja, vi er blot. Vi er Bloods. Bare rolig. Skal vi bare dræbe alle crips, der findes på mappet, eller hvad? Vi skal ikke ned til Black Market. Ved du, hvad det er? Nej, ved du? Jamen, hen ved det der spørgsmål. Jeg er sådan ret ny i byen. Spørgsmålstegn og din nigger. Jeg kan godt se det. Kom. Bare følg efter mig. Jeg Nej, jeg tror lidt, det er dig, der skal følge efter mig. Nej, jeg tror, det er dig, der skal bare følge vent lidt, bare vent, bro, mand. Det er faldet. Din er også nemmere at styre. Min kan nærmest ikke dreje. Godnøj. Man kan ikke engang købe noget på det sorte marked. Ja, man kan. Jamen, det er den der glitcher, du skal hen til en anden. Nå, okay. Du skal hen til det der bjerget, ja. Så er der sådan, hvad det hedder. Spørgsmålstegn, som der hedder våbenhandler. Så kan du købe Deagle, AK, Shotgun og sådan noget. Fedt. Jeg fatter ikke, hvor det der er. Jamen, det er spørgsmålstegn oppe ved bjergene. Det er oppe ved... Jeg får mit admin-kort blevet taget her eller noget. Det var godt nok sent. Så jeg først snakke vores en. Du har kaldt admin. Nå, okay, jeg det var lang tid siden. Det var lang tid siden. Nej, jeg kender kun Benny for Crips. Han er low-key chill nok. Okay, jeg kender også ham der Jeppe der, men han har skudt mig i ryggen et par gange. Er du allerede nået op? Ja, jeg er deroppe. Jamen, der var lige en admin, der blev sur på mig. Hvorfor? Fordi at han tog mit admin-kort, det blev han åbenbart sur over. Og så... Nej, bare sig, hvad det hedder, bare sig. Ja, han er væk, han er væk. Nå, jamen, så til næste gang. Jeg kan ikke helt se dig. Shit. Og du kan nok ikke købe noget, den billigste er 8 millioner. Skal man også have dem i kontanter? Hvad? Skal man have dem i kontanter? Nej, det skal man ikke, men jeg tror ikke, kan du overhovedet købe noget? Ej, det kan jeg ikke. Nej. Kan du ikke lige købe noget for mig? Jamen, jeg har kun 2 mil. Ja, jeg har kun 1 mil. Så godt, jeg har den her. Hvordan? Hallo, er der nogen, der kan hjælpe mig, hvordan man prøver suppressor på sin deal? Jeg tror bare, du skal trykke bro, og så skal du trække den over på bro. Du skal have din deagle fremme, og så skal du gå ind i din inventory, og så tage suppressoren over på bro, og så får du det. Det virker måske... Giv mig suppressoren og deaglen, så kan jeg godt. Jeg kan godt gøre det. Bare giv mig suppressoren og deaglen. Nej, det var... Jeg tager dem lige af. Ja. Altså, jeg er på vej derover. Så står du stille, så jeg kan tage dem af. Ja, du skal ikke loot mig, så bliver du faktisk spændet. Sådan der. Det var ikke min vilje. Virker det der suppressor? Hvor fuck looter du mig, altså? Jeg har ikke lootet dig. Jeg har ikke lootet dig. Nej. Jeg har ikke lootet dig. Kig op i bjergene. Kig op i bjergene. Jeg har seriøst ikke lootet dig. Jeg har ikke lootet dig. Jamen, jeg har ikke nogen våben nu, for helvede, altså. Jeg har ikke lootet dig. Ja, fordi altså, det bliver bandet. Hvad har jeg gjort? Du kan selv visitere mig. Du kan selv visitere mig. Og kæft, hvor kører den langsomt, den her.
Er du over på min bank, eller hvor? Altså, du kan selv visitere mig. Ja, nu er det lidt død til abe, mand. Okay, jeg skal nok komme ned. Er du? Ja. Jamen, Ja, roligt, det er mig, der kommer. han siger, at jeg lootede ham. Men det gjorde jeg ikke. Jeg lootede ham ikke. Han satte mig i strips lige pludselig. Jeg tror, han havde opsat mig, han er i strips, så tog han et våben, og så dræbte ham. Nej, jeg tog ikke hans våben, det lover jeg. Og så, altså, jeg ved en fejl, så tog jeg ham i... Ja. Kan du godt lige revive dem, bro? Ved en fejl... Ved en fejl... Ja, det var med en fejl, så tager jeg dem ud. Ja, når han sidder og speedlooter mig. Ja, okay, du kan selv visitere mig, hvis det er. Altså, jeg havde en deagle, nu har jeg den ikke. Okay, Ja, så ikke jeg har ikke nogen deagle, jeg har lidt klip på, jeg er ikke visiteret. på det. Ja, mig. Men jeg har ikke... jeg Du kommer ind i... Ja, du kommer ind i support begge to, så. Ja, okay. Jamen så slutter vi videoen nu.